sammen, og velkommen til en ny video på min kanal. Der er vi altså videoer med. Og hvem er det? Og vi skal prøve at smage den. Jeg synes i hvert fald, det er den lorteste prime i verden. Så det er den her flaske. Jeg tror, jeg har set den før. Godt. Glasset skal være tomt.